dag der skal vi en tur til Gent. Hej vloggen. Jeg har fået 4 glas vin. I dag der har man en rigtig øvedag. Jeg blev 4 ikke også, så bliver jeg bange. Fuck man, jeg har bare været ude og gå hele dagen i Bruxelles. Jeg har bare været en rigtig øvedag. Igen. Nu er vi fucking inde på den anden togstation der. Den togstation. Og det er jeg har bare gået helt vildt langt. Det er bare en rigtig øvedag igen. Og scenen er også for Land One Direction. Det var en rigtig øvedag. Rigtig øvedag. Jeg venter på den der tog der. Den er fucking for sen. Det var en rigtig øvedag. Det bliver skoldt. Men synes du ikke også, det er en øvedag? Det er ikke bare en øvedag. Fucking øvedag. Den står her for belgiske varmflår. Det er faktisk en god dag. Vloggen, det har bare været en rigtig øvedag. Vi har gået helt vildt meget, og det har regnet. Og min jakke er våd. Og det er bare sådan en fucking øvedag. Stjernet bruger helt vildt. Og kan man træls? Jo.